til fantasiens rige. Jeg vil ledsage jer på en kort tur i en fremmed og mystisk verden, hvor trolde, orker og elver er kendte figurer. Meget muligt er du stødt på rollespillens verden, som Dungeons and Dragons eller AD&D. En master og få spillere, der forklædt i roller som kriger eller lignende, kaster sig ud i det ene farefulde eventyr efter det andet. I denne film vil jeg gerne introducere jer for live-rollespil. Det er fuldstændig ligesom rollespil. Bare her er man i en aktiv rolle, udklædt og levende. Det er i navnet. Før hvert dit scenarie er der en informationsbriefing. Her bliver spillerne bekendtgjort med regler og dagens scenarie. Eventuelt kan man også modtage oplysninger omkring scenariets eventyr, eller sminke som sin karakter. Nu skal spillerne endelig opleves i deres S. Den bedste måde at falde ind i sin rolle, er at have så meget en baggrund som muligt. Kender man karakterens vaner, livshistorie osv., kan man selvfølgelig spille ham bedre. Man vælger selv sin spillestil. Det kan variere fra stilfærdige troubadurer til højtråbende inkvisitører på jagt efter ondskab. Det kan aldrig tilgives! Og vil aldrig blive tilgivet heller. For retfærdighed skal ske fyldest. Tro mig! Gå! Og find ham! Men der er gange, hvor ord og gode manerer ikke er gode nok. Der må man trække blank og afgøre problemerne i en blodig strid. Når man kæmper i et slag, er der jo en sandsynlighed for, at man bliver såret. Her er det rimeligt anset at rollespille sine skader og død. I tilfælde af, at man dør, skal man ligge på skovbunden i minimum 10 minutter, og ofte bliver man nødt til at opgive sin rolle permanent. Hvis der er magi med i spillet, kan man risikere at vågne op i et mareridt. Måske er man forvandlet til en udød zombie. At det lever ligger der. Ja, nu går den i stykker. Men du er ikke helt. Ja, Balbers, det ser lidt tarve ud. Din tarve ligger ved siden af. Jeg vil godt hjælpe dig, men jeg synes, det er lidt... Jeg har det lidt, hvis vi begge to holder fat i den her. Jørgen går faster. Mangt og meget bryder idyllen og kan være til fare for almindeligt godt folk. Størst af disse trusler kan være de rovgriske orker. Den grønne fare, som hærger og ødelægger, hvor de kan komme til det. De naturglade elver har nogle skumle slægtninge, der er mørke indeni, som de er udenpå. De slår til i tusmørket og ynder intriger og bagholdsangreb. Trolde er grumme monstre, men heldigvis er de sjældne. Deres enorme styrke tillader dem at bruge klipper som kasteskyt og træer som køller. Men en snu hjerne kan ofte overvinde den dumme trold. Frem for alt skal man huske, at rollespil ikke går ud på at tæve flest mulige, men er til for at more og fornøje en. Så jeg glæder mig til at se dig til det næste scenarie.